Jeg skal lige vise, hvordan I skal arbejde med jeres fotos, som I har taget af jeres ritualer. Det her det er et tilfældigt billede, jeg har taget fra min fotorulle på min telefon. Og ikke sådan decideret ritual, men så tænkte jeg alligevel, at det var det måske, fordi det er en god gammel ven, jeg har. Han er en gammel ven på den måde, vi har kendt hinanden i mange år, men han er også gammel, han er 82. Og hver gang jeg kommer til København, så skal vi ud og spise på en frokostrestaurant sammen. Så det er en slags ritual, som ligesom bekræfter vores venskab, at det er sådan en ting, vi skal gøre sammen. Så på den måde kunne man godt sige, det er det. I skal arbejde med de her fedtfarver, og de fedtfarver, de kan dække over jeres foto her, men samtidig så kan man godt se igennem. Så hvis vi nu siger, at han skal have en gul jakke, det var den ikke, men nu er det jo mig, der bestemmer, hvilken farve den skal have, så gælder det bare om at trykke godt til her, og begynde at få farve på. Jeg skal have alle steder, hvor der er jakke. Og det man kan med de her farver, det er, at man kan blande med andre farver. Det vil sige, jeg kan sige, at der var nogle steder, der var noget skygge, så jeg kan lave lidt, det kan jeg se igennem stadigvæk. Der er nogle steder, hvor der var nogle skygger i hans jakke, og det kan jeg stadigvæk lave. Så laver jeg det med en lidt mørkere farve her. Og jeg vil gerne dække det sådan ret godt til her, så jeg trykker godt til at gå hen over et par gange, så jeg får det rimelig mørkt, eller dækket af farver. Så prøver jeg lige at arbejde lidt i hans ansigt. Jeg giver ham sådan en farve her. Den dækker jeg måske knap så meget over, fordi jeg vil godt jo alligevel lige kunne se hans næse og hans læber, og alligevel så. Nu ved jeg, at Ebbe her, han er en mand, som godt kan lide farver, så vi giver ham nogle røde briller. Det har han faktisk også i virkeligheden. Jeg kan godt sådan arbejde med spidsen af mit oliekridt og lave nogle fine streger. Hvis jeg nu synes, at der er nogle ting, jeg har fået dækket lidt for meget, så kan jeg gå tilbage. Det vil sige, at jeg kom til at fjerne hans øjne lidt for meget. Så vil jeg kunne tage en sort, og så vil jeg lige kunne tegne en lille smule op her, så jeg får øjet lidt frem igen. Han kan rigtig godt lide lyserød, ham her, Ebbe her, og det havde han faktisk også en lyserød hue på. Så det får han lige her. Det kan være, at jeg giver ham en lille skygge her med lille. Jeg behøver jo ikke at lave de farver, der var i virkeligheden. Han skulle også have lidt skæg på noget. Han havde jo lidt skæg her. Det er måske lidt voldsomt, men så kan jeg altid gå tilbage med min farve og køre ovenpå. Han skal også have lidt nogle læber. Her. Så. Og hans ører. Og som sagt, I kan... Nej, der var ikke nogen lilla dør, men nu synes jeg måske, det kunne passe meget godt til fotoet, at jeg laver en lilla dør herover. Så jeg kan gøre lige, hvad jeg vil med hensyn til farverne. Og så er det meningen, at de udfylder jeres foto, så det kommer til at ligne mere et maleri, end det kommer til at ligne et foto. Og som sagt, I kan blande farverne sammen. Nu tager jeg en lysere blå ovenpå, og så blander ind i. Jeg kunne prøve at tage lidt en gul på, så hvad der sker, hvis jeg putter gul i, så bliver den grøn. Så nu kommer han til at se lidt grotesk ud, men det kan jeg jo sidde og arbejde lidt med, at hans øjne blev lidt sorte der, og jeg vil måske også gerne lige have tilbage lidt skygge, og ikke så brune. Ja, så det er sådan, I skal arbejde. Jeg glæder mig til at se jeres fine billeder.